Når man betragter middelalderen, så kan man godt få det indtryk, at kvinder simpelthen ikke havde nogen selvstændig eksistens. De fandtes ikke i lovens forstand. En god mand, han banker sin kone rutinemæssigt mindst en gang om ugen. Og det er fuldstændig rigtigt i England. På kontinentet, der gælder andre regler. I Tyskland, der kunne man for eksempel være kaufmann, altså købmand, det var et erhverv. Men man kunne faktisk også være kauffrau, altså køb kone. Der er kilder fra middelalderen, der tyder på, at kvinder kunne være murer, eller kvinder kunne være smede. Og der er også eksempler på decideret positiv særbehandling af kvinder i middelalderen. Særligt inden for lovgivningen. Jeg står her med et hul, og et hovedtørklæde, og en sten. Hvad har det så med positiv særbehandling af kvinder at gøre? Det afslører vi på Historiske Dage.